I dag er det faktisk 25 år siden, man startede med live-transmissioner fra det danske hestevæddeløb, som blev sendt på tv. Helt nøjagtigt 31. marts 1996 fra Charlottenlund Travbane var der debut, en fantastisk løbsdag, og det allerførste løb, der blev afviklet, det nåede at blive igangsat, men det nåede ikke at blive slut, for det var således, at efter 900 meter afviklet af løbet, ja, så kvalte hesten Arnaldo sig med René Ravn, og det betød, at den styrtede. Dermed ringede man løbet om, så afviklede man det som dagens sidste løb, det 11. løb, i stedet. Det betød så, at det første rigtige løb var dagens andet løb. Det blev til gengæld et fantastisk væddeløb. Steen Juul så længe ud til at være på vej mod sejren med hesten Titan K, men på vanlig Flemming Jensen-manér kom han sejlende på de allersidste meter med hesten Jackpot og nåede faktisk frem til sejr. I anden spor helt sidst er det nummer 5, Taco Lobel. Med små 500 meter hjem er det fortsat nummer 2, Tegament. Det er 4 Tornado i sporene 9, Titan K. Perfekt liftende med er det nummer 10, 2-0 June. Indvendigt nummer 1, Sachan T. Rundt sidste sving var der fejl for nummer 10, 2-0 June. Det er 2, Tegament. Det er nummer 9. Titan K, der kommer vældig stærkt 9, Titan K foregrebet, hvor også nummer 8, Jackpot er sendt afsted for bagfeltet, men ind i opløbet er det nummer 9, Titan K med klart greb for træner Steen Juul. Det er 9, Titan K, det er 8, Jackpot i sporene, 4, Tornado den næste, men 9, Titan K kan blive svær at hente, men 8, Jackpot kommer nu flyvende. Det er 9, Titan K, det er 8, Jackpot her midt i opløbet, 9, Titan K indvendigt med en længde, udvendigt 8, Jackpot, det bliver stenhårdt mod mål, det er 9, Titan K udvendigt, 8, Jackpot, der klarer sejren. Foran 9, Titan K og nummer 5, Taco Lobel. Et forrygende opløb fik vi her i det første rigtige Dantos Racing Live-løb. Med fra denne åbningsdag tilbage i 1996 skal det med, at den samlede omsætning blev på 3,3 millioner. Det var en halv million mere, end der på det tidspunkt af året i det år var omsat tidligere. Det betød faktisk også, at over 61% af den samlede totalomsætning, eller godt 2,1 million kroner, kom fra indskud gjort hos dansotoboderne. Og faktisk var det således, at mange måske først sent kom i gang med at se og spille på vedløbene. Der var nemlig om natten skiftet til sommertid, og det viste sig faktisk på løbsdagen, at løb for løb steg omsætningen hele tiden. Med fra den her fantastiske søndag skal det også med, at ud over den flotte opløbskamp, vi så tidligere fra det første løb, jamen så var der altså også sæsondebut til en af de særklasse allerbedste heste, dansk travsport nogensinde har haft, fænomenet Rudolf Land, der sæsondebuterede i indlænderpokalen for Steen Juul og naturligvis vandt. 3 Rudolf Land, 4 Right Mad bliver jaget lidt på udvendigt. Nummer 2 Power GT er den nærmeste i tredje spor, nu angreb for nummer 1 Nikolos. Nummer 5 Pasadena City, den er nede på femtepladsen sammen med 6 Sinette Frost. Inde på opløbet er det nummer 3 Rudolf Land, som ser helt usårlig ud for Steen Juul. Nummer 3 Rudolf Land stikker lidt væk her, hvor nummer 2 Power GT fortsat lifter godt med 4 Right med et Nikolos forsøger, men det er nummer 3 Rudolf Land her midt i opløbet med alt under kontrol. Nummer 3 Rudolf Land er tilbage, tror jeg. Nummer 3 Rudolf Land sejrer ganske årlig for Steen Juul. Nummer 3 Rudolf Land vinder sikkert foran 4 Right med og et Nikolos. Gennem årene har der været vist omkring 50.000 live væddeløb på kanalerne, og det er altså for de danske væddeløbsbaner rundt omkring i Danmark. Det har så også betydet, at vi har set masser af fantastiske præstationer, dramatiske episoder og i det hele taget bare masser af glædes over, når vi startede med at vise tv rundt til indskudsboderne, men nu er det jo således, at man på sin mobil, sin tablet eller andet kan følge de her vedløb. Det, man skal være opmærksom på, det er også, at vi har haft nogle store øjeblikke. Vi har været et smut i arkivet tilbage til 2000, hvor vi skal se på dansk galopderby for Klampenborg Galopbane, som gav sejr til hesten Vetrotex, som Flemming Poulsen trænede, og som Mark Larsen red til sejr. Og der bliver de så sendt afsted til Mobiløje Dansk Derby. En perfekt start blev det for samtlige deltagere. Midt i banen så er det 9 Taffe, som er tidligt fremme. Men også 10 Ego Radisson Sass viser sig tidligere. Det er 10 Ego Radisson Sass, som lægger sig frem og lægger en alvorlig pace på det her løb. Et The Millennium Kid går indvendigt i banen sammen med 4 Opus One og 6 Vetrotex. 2 Corto Sharp ligger derinde udvendigt i banen. Lidt problemer med at komme ind for 15 Pepe Galvez, som kommer til at få en meget bred bue rundt det her sving. 10 Ego Radisson Sass er svært ved at holde sin linje, men kommer der rundt til bynesvinget. 13 Amusement ligger sig på ryg sammen med 15 Pep Galvez, 12 Miss Etoire og 14 Egoritz ligger også med fremme i førergruppen, så det er altså det udvendige startspor, som er sluppet bedst af stedet. 13 Amusement overtager
over på 16 meter mærket, men har hele tiden 10 Ego Artisan Sass liggende bag sig, 15 Pepe Galvez og 12 Miss Etoile. Derefter så er det 14 Ego Etoile ude i banen, 4 Opus One. Derefter så er det indvendigt et The Millennium Kid. Men det er virkelig et hårdt tempo, der bliver gået i øjeblikket. To heste har lidt problemer med at følge med, og det er 3 No 6 og 11 Smiling Groom. 13 Amusement fortsætter i sit hårde tempo, har to længder, tre længder, ja, ned til næste hest, som nu er 6 Vitotech, som rykker tættere på to af de formodede forgrundsfavoritter, altså helt i front 15 Pepe Galvez er stadig med fremme, så er det 14 Igorit, som melder sin ankomst på udvendigt i banen, også 5 State of Law og 4 Opus One er med fremme, hvor løbet skal afgøres. 8 Dobbelnet viser sig også. Der er godt 800 meter hjem. Det er stadig 13 Amusement og 6 Vitrotech, som forfølges af 14 Egorit. De to Klampenborg-heste har rykket nogle længder fri af de øvrige. Her er spørgsmålet, om de så har over deres kræfter. Det er 13 Amusement, der kommer først ind på lige bane, 6 Vitrotech derefter. Og kommer der så noget ned bare bagfra, 14 Egorit er der. Det samme er 4 Opus One, som er kommet op i omdrejninger, men det er stadig 6 Vitrotech og 13 Amusement. Amusement virker en smule træt. Det er 6 Vitrotech, som for alvor har koblet grebet. 4 Opus One kommer ned bagfra. Det er indvendigt 6 Vitrotech eller udvendigt 13 Amusement, som skal være vinderen af Mobiløje. Den starter det her. Det bliver uhyggeligt spændende. 6 Vitrotech indvendigt eller 13 Amusement udvendigt. Jeg tror sandelig, at Vitrotech og Mark Larsen klarer det. 13 Amusement anden, 4 Opus One tredje, 8 dobbeltnet, 14 Egoids. 15 Pepe Galvez, 5 State of Law, 2 The Groom, 7 Cut So Sharp, 1 The Millennium Kid, 11 Smiling Groom, 9 Taffe, 12 Miss Etoile, 10 Ego Artisan Sass og 3 No 6. I 2002 blev der på Charlottenlund Travbane afviklet Dansk Travderby. Den helt store favorit og vinderen af løbet, ja, det blev naturligvis den billedskønne Frække Frederik med sin træner og kusk, Preben Kærsgaard. Nummer 1 First Weekend Friborg, 2 Fly Henrik Lønborg, 3 Frække Frederik Preben Kærsgaard, 4 Flampe FH Olle Gub, 5 Frøkærs Jeans Jens Simoni, 6 Frøkærs Buk Sten Juhl, 7 Frøkær Tøjs Seppo Kukkonen, 8 Farajhoff Bio Jørgensen, 9 Fighting Molar Erik Adelsson, 10 Fornak Jakob Ristemæki, 11 Front Bangsbo Jørgen Sjønesson og nummer 12 Freeway og Mats Rånlund. Store problemer inden start for nummer 7 Frøkær Tøj. Dagen kan være ødelagt allerede inden den er begyndt for Frøkær Tøj. Starten er gået til Dansk Travderby 2002. 3 Frække Frederik mod føring udvendigt fra kommer nummer 8 Farai Hof. Det er 8 Farai Hof ind med første sving i føring, nærmest 3 Frække Frederik, der med det samme ud i anden spor. Nummer 5 Frøkærs Jeans er med udsporene, også nummer 6 Frøkærs Buks, og så det ud til, at der var en snæver passage, hvor galoppen kom for 5 Frøkærs Jeans. Så snæver det ud her, hvor det var 6 Frøkærs Buks, der var med i kampen, og positionerne 3 Frække Frederik er i føring. Nærmest Frøkær Buks på tredjepladsen, 8 Farai Hof, der kører sig om det foran. Første 500 meter er overstået. Dem har vi overstået på 13,2. Køres virkelig om positionerne her i Dansk Travderby. Sten Juhl formår akkurat at komme ned bag den førende 3 Frække Frederik. Det gjorde han med sin hest, der er 6 Frøkærs Buks. Men føreren går til 3 Frække Frederik. Nærmest den nummer 6 Frøkærs Buks. På tredjepladsen indvendigt 8 Farai Hof. Deltageren ligesom ved at samle sig. Første hest i anden spor er nummer 2 Fly. Der med sig har nummer 9 Fighting Molar. Tredje par udvendigt til nummer 10 Fornax. Vi nærmer os snart de første 1.000 meter af HKS Sikkerhedssko Dansk Travderby i 2002. Og de første 1.000 meter har vi rundet med 3 Frække Frederik, åbning på 15,0. 3 Frække Frederik i føring, nærmest 6 Frøkærs Buks udvendigt, nummer 2 Fly. Anden par udvendigt går til nummer 9 Fighting Molar, tredje udvendigt nummer 10 Fornax. Bag sig har den 4 Flampe FH, mens man foran i feltet hen ad banen har i tredje par nummer 8 Farai Hof, 4 par indvendigt et First We, så det 11 Front Bangsbo 12 Freeway, 5 Frøkærs Jeans har fået kontakt, mens der er længder ned til nummer 7 Frøkær Tøj. Preben Kærsgaard får lov at bestemme føringen bag nummer 3 Frække Frederik. Fortsat i kontrolleret føring.
udvendigt. Hele tiden nummer 2 Fly, indvendigt 6 Frøkærs Buks. Det er ved at være godt samlet efterhånden, deltagerne her i HKS Sikkerhedssko Dansk Trav Derby. 3 Frække Frederik i føring, udvendigt 2 Fly, indvendigt 6 Frøkærs Buks, anden par udvendigt. Perfekt placeret nummer 9 Fighting Molar, der kommer via tredje spor faktisk. Vil have lidt mere tempo på Erik Adelsson, og han må så tro så meget på sin hest, at han forlader en god position til fordel for positionen udvendigt for den førende. Det nærmer os snart de første 2.000 meter. Dette opgør ude i banen kommer den nummer 9 Fighting Molar. 3 Frække Frederik fortsætter og har åbnet de første 2.000 meter og har gjort det i et tempo, som siger omkring de 1.16,2. Der kom lige en temposkærpning her, hvor deltagerne ude på sidste omgang. Bagerst i feltet har vi Frøkær Jeans med på ny. Stenjol har skiftet fra inderbanen til anden par udvendigt bag Frøkærs Buks. Vi fortsat 3 Frække Frederik, der er i føring. De kommer nu angrebende. 5 Frøkærs Jeans har gået imponerende. 2 Fly er med udvendigt. 9 Fighting Molar nu i inderbanen. 6 Frøkærs Buks mellem heste. Der er 600 meter tilbage af HKS Sikkerhedssko Dansk Trav Derby 2002. Hvem skal stå som derbyvinder? Det er fortsat 3 Frække Frederik. Den har Fly udvendigt. I sporene hænger den 5 Frøkærs Jeans, der har gået et helt eventyrligt løb for Jens Simoni. Inde bagved sidder det med 9 Fighting Molar mellem heste. Stenhjuler nummer 6 Frøkærs Buks. Det er 3 Frække Frederik, der fortsætter. 2 Fly virker en smule mærket her. I sporene kommer den nummer 5 Frøkærs Jeans. Stenhjul sidder fortsat fast med kraft og sparet. Der bliver plads til 9 Fighting Molar. Det er 3 Frække Frederik ned gennem opløbet. Den kommer ud i banen. Nummer 5 Frøkærs Jeans. Også nummer 9 Fighting Molar. Men det er Kærsgaard, der sidder på lejen. Han vandt for 24 år siden, og det bliver nummer 3 Frække Frederik, der vinder HKS Dansk Trav Derby 2002. Før 9 Fighting Molar. Tredje pladsen til 5 Frøkærs Jeans. Et fantastisk opløb blev vi vidne til her, og Frække Frederik, den vinder løbet. Der var mange, der havde forudset det, men sikke et vedløb, han også går 5 Frøkærs Jeans. Blev altså påkørt i første sving i en trang situation, hvem der har årsagen til skylden for det her. Det skal vi ikke kunne afgøre, det gør dommerne, men sidenhen går den helt fantastisk. Men derby vinder i år, det blev Frække Frederik. Preben Kærsgaard gjorde det foran Fighting Molar, og altså tredjepladsen til Frøkærs Jeans. Og inden vi gør klar til at nappe 25 år mere med hestesport på tv og forhåbentlig se frem imod en masse fantastiske oplevelser, så skal vi bare slutte med at konstatere, at det går ikke altid, som man havde håbet eller regnet på, når man afvikler live tv. Og dermed ønskes alle i og omkring den skønne danske hestevedløbssport et stort tillykke med 25 års jubilæet i år. Det er ganske gode heste at skyde efter, så det skal blive galt. Klokken er det efter, man har revet bollerne på den. Ja, det er det. Herkulini kommer tæt på til slut og går fuldstændig nær kamp. Og til slut er det nummer 1, Herkulini, Charlotte Berg. Men målstregen rejer, målstregen redder. Fik du det med? Ja. Vores bundfellow og John K. Hansen. Pickerboks. Hvad kan vi forvente af ham i stedet? Hvad kan vi forvente af ham? Der bydes indenfor til Saturday Night Rising. I ordets bogstaveligste forstand bydes der indenfor til Saturday Night Rising. Foran os, der står en kommende skolelærer, som i dag har været til en eksamen med 12-tal som resultat. Så er det spændende, om vi kan få givet dig 12 også sådan, når vi har hørt, hvad du er igennem i V5. Men tillykke med eksamen, den første. Ja, i den her sæson i hvert fald, men det er jo lidt ligesom travblind høn finder også korn. Skal jeg komme lidt tæt på? Nå, så bliver Jette gal, når hun kommer. Nej, Jette, hun bliver aldrig galt på mig. Der er mange hurtige indvendige for, og det er klart, at Dick er så en af de værre. Værsgo. Ej, jeg kan ikke, når Ben kigger sådan på mig. Hvorfor siger du det? Jamen, du står der. Jeg kan kigge den anden vej. Jeg kan kigge på banen. Åh, ja. Men, Der er i hvert fald nogen, der er glade. Ja! Ja! Fandme så!
mens vi sender Kasper M. Nielsen på æresrunde. Og den skal jeg love jer, præcis som på Natholds viser Anders Breinholt. Den skal vi se en gang mere, inden vi lukker den her udsendelse. Det lover jeg jer. Ja, sneflokke kommer vrimlende, men det er med nedfald her fra oven. Lad være med at grine, når du laver interview. Altså, jeg har mistet pisse plader, ikke? Og det, altså, for mig skal travlt skulle være festlig, folkelig og fornøjelig, og det har været, hvad skal vi sige, sådan en af hovedingredienserne altid. Det er en hest, du har haft i et stykke tid. Nu var du ligesom... hvad har du ligesom... Faktisk ikke. Og den galopperer også i afkant, eller i... Ja, i afkant. Ja, vi skal det hele med. Ja, den galopperer også i afkant, ja. Det sagde du også. Flot vinder anden i sæsonen, og så får vi altså også de her ægte glædesbilleder fra Tine Pedersen. Kan vi så afslutte med at ønske dig en rigtig god weekend? Ja, tak i måden. Er det en af de bedre gejer? Jeg kunne næsten ikke svare på hver spørgsmål, fordi jeg stod og tænkte på, Jeg må op i topfart her. Den er selvfølgelig ikke så høj, når det er mig, der løber, kære. Tak, fordi du lige stoppede op. Tillykke med løbet. Tak skal du have, Palle. Og jeg tabte lige pusten, kan man sige. Sæt et par år på løbet, så kan jeg lige få lov at puste ud. Balanceudstyr, bliver det som senest i Aalborg? Nej, jeg har tabt 2 kilo, så er det samme.